til. I dag er vi taget ud til Viborg Domkirke for at følge en række unge geocachers i deres skattejagt. Fortæl mig lige en gang, hvad er det, du har fundet her? Men jeg har fundet en geocache. Og hvad er det, en geocache er? Det er en lille skat. Og er der mange af sådan nogle geocacher her i området? Der er et par stykker. Så det vil sige, at man godt kan få sin tid til at gå her i Viborg med at lede efter geocaches? Det er helt sikkert, ja. Tak skal du have.